Det her. De grønne spejder. Ja. Og så lige en ting. De grønne pigespejder. Det vil sige, der er damer deroppe. Rigtig mange damer. Så skal der kraftedsættes shelter, kan jeg godt sige jer. Det her topmoderne shelter er bygget ikke længere siden end 7,5 uge. Frisk træ hele vejen hen. Ikke det der billige pis imprægneret. Niks. Det er ægte. Det er som naturen vil have. Splinter og alt det her, der falder af, det rører selvfølgelig med i prisen. Det kan bruges til optænding. Det kan bruges til brændstofmotorer. Det kan bruges damplokomotiver. You name it. All. Så vi kan se, det er jo godt med plads jo. Jeg kan jo stå herinde jo, og så kan jeg lave de brede strækker uden problemer. Jeg kan også bare blive liggende ved siden. Sådan her. Jeg kan endda sidde op. Hvad fanden skal man mere forvente af sådan en dejlig shelter som det her? Jeg kan endda også lave min mad herinde. Der må bare ikke bruges åben ild. Der må heller ikke bruges kogeplader. Det skal egentlig bare være noget varmt vand, I tager hen, og så varmer I det på den måde. Prøv lige at se, det her det er det smarteste. Hernede, fundamentet. Det er ren sten. Det er beton nemlig. Det betyder, at svinene her, det rådner ikke inden for i hvert fald de første 2-3 uger. Så er vi sikre på, at det hele holder. Læg mærke til, hvordan den er sat sammen. Uden nogen som helst form for skruer og søm. Jeg ved ikke, hvordan de gør det, men de gør det. Det er flot. Hvis vi kigger om bagpå, fordi det er næsten det mest spændende her. Læg mærke til siderne her. Der er faktisk skruer og søm alligevel. Det havde jeg ikke regnet med. Der er lidt gren her. Ovenpå står der og tænker, ved du hvad? Når jeg skal lave min juledekoration. Jeg mangler de grene. Jeg mangler de blade til min juledekoration. Whoop, hvad har vi heroppe på taget? Og ved du hvad? De falder direkte ned fra træerne. Det vil sige, at de er gratis. Gratis. Jeg kan lave 40 juledekorationer. Så sælger jeg dem 400-500 kroner stykket. Så er sådan en shelter her. Den har hurtigt betalt sig ind igen, du. Hvad skal man så gøre herude? Ved du hvad? Der er masser af muligheder for træning. Prøv at se den her stand her. Kropshævningsstativer. Det er fanden allerede på plads. Så kan jeg jo bare godt fat, og så... Yes, der er meget god træning i det her. Vi kan fortsætte fandme, men det er jo ikke nok med det ene her. Herover. Du kan tage det her træ her, så kan du stable det derovre, og så kan du få dem tilbage igen. På den samme måde. Det er god armtræning. Sådan en kæve her, den vejer nok tæt på 600-700 kilo, når den snart bliver våd. Det er ikke dårligt heller. Lange pinde, hvis du er til det. Hvis I forstår sådan en lille en. Så I må komme herover og kigge. Det er kraftpinde, det fineste af det fineste. Og den følger også med i prisen, hvis I betaler for ekstra pakke. Mursten. God ved, hvad du ikke kan lave med mursten. Flot ser det ud. Det gør det. Er det hov? Ja, jeg har sikkert set det. Der var sgu en til. Der er sgu en shelter til dernede. Hvor mange bliver det? Ja, vi er nok oppe på 7 eller sådan noget. Det er fandme flot herude. Og kæft, de skal glæde jer. Kenneth, jeg skal have en bajer. Ja. Læg mærke til her. De her skinner, som jeg har her, de er placeret hele vejen op ad vejen. Og det er den simple grund, at det er for at undgå, at alt muligt utøj, som vi ikke vil have, de kommer op. Og vi snakker får, vi snakker finder, vi snakker uautoriserede blikkenslager. De kan ikke komme op på den her. De falder, brækker benene, det ved de godt, så de bliver på den anden side. Det er en god ting at have i mente. Kenneth, hvor blev den bajer af? Nå, så I sidder og glor. Og prøv at se her, den kløft her, der er masser af spændende historier omkring den der. I 1800-tallet, dengang englænderne de var ved at kæmpe mod aztekerne i det her område her, der kommer de herhen til netop det her område. På det her tidspunkt, der er ikke nogen danskere, der opfatter, der har været den her krig mellem englænderne og aztekerne. Så det kommer jo fuldstændig ud af ingenting. Der ligger nogle spejdere heroppe, de ligger og hygger sig. Det er 1800-tallet, der hygger spejderne sig. Så ligger de her nede i grøften, englænderne og aztekerne, slås på hver deres side, indtil de lige pludselig finder ud af, der går sgu en vandværksledning hele vejen under. Hvad tænker aztekerne så? Den springer vi. Forpulede mexikanere. De lægger springladninger hele vejen ned her. Englænderne tænker, det gider vi kraftedeme ikke. De tager hjem til Britannien, drikker noget te. Aztekerne, de ved ikke, hvad der er sket. Så de springer alligevel.
Så har vi en kløft her. Spejderne, de havde ingen anelse om, hvad der var, der skete. Ikke en klein.